Det er selvmord. Elias er god til konflikthåndtering. Han taler deres sprog. Jeg ved, jeg er derinde. Jeg tror nok også, I kan høre mig. Men vi ved jer intet ondt. Og jeg har ikke fået hospitalet. Frans. Jeg er ikke sur, fordi du slog Gabo lige i hovedet med den der knopsvane. Det kan vi alle sammen komme til. Men vi er jeres kød og blod. Vi er jeres brødre. Så vi har i hvert fald lige så meget ret til at se vores biologiske forældre, som vi har. Og Gabriel, han sidder lige der og har en række uafklarede spørgsmål angående vores møder, som han forlanger at få besvaret af video lige nu. Så jeg synes ærligt talt, at vi alle sammen skal opføre sig som voksne mennesker, og så skal vi lade fornuften sejre her i aften. Så ja, der er lige 20 sekunder lige fra nu af til at få åbnet den dør. Ellers, ja, så bliver huset omringet, og så er det ud af mine... Det er jo industrielt smed her, det der. Jeg er klar over, hvis jeg havde fået den der grøde lige i hovedet. Hvad laver du? Kan du ikke se, hvor stor den der gryde, den er mig?